sett en mongolsk hjort som vi har begge to bygget for å bruke som verksted. Vi har begge to studert friluftsliv i Bø og haft et fag som heter håndværk og skaberglæd i naturen. Og der blev vi inspireret til at fortsætte med en masse projekter, som vi holder på med nu. På friluftslivsstudiet så skriver jeg min bachelor om tradisjonshåndverk og dens påvirkning på naturopplevelse. Og da har jeg så bygget en kajakkåre i Furu, fra tøtte tre som er felt med øks. Nu som universitetet er stengt på grund af corona, så skal jeg prøve at lage min årsopgave herhjemme. Og der trængte jeg nogle redskaber, og der har jeg bygget den her bundkrak for at lage delene til en stol. Og så har vi bygget en simpel drejebænk her til at lage tapperne, som skal være på stolens del.